slå den, pigebarn. Faktisk, så hedder jeg Ivy. Som venter på at se solen. Min allergi! Myndighederne er her snart, Croc. Flot supergjort allesammen. Killer Moth har taget Crazy Quilt som gissel, så det er vigtigt, at vi holder lav profil, indtil Crazy Quilt er i sikkerhed. Forstået, Batgirl. Ivy, jeg sagde, hold lav profil. Men Killer Moth infrarød laseralarm sidder lavt. Han havde ikke regnet med, at vi kunne kravle over den. Wow, godt tænkt. Vil du melde dig ind i Science-klubben? Er klofyl grønt? Ja! Ja! Til dagens Science-klub-møde. Ivys seneste kæledyrsprojekt. Jeg håber, den blomstrer. Jeg elsker blomster. Altså, jeg elsker få blomster. Det er så romantisk. Ingen blomster denne gang, Safir. Det er en Octophernius perfiditet. Åh, den er ikke perfid. Den er skøn. Ja, du er. En eller anden, giv mig hækkesaksen! Klubber er sjov. Jeg er nødt til at sikre den. Ræb, eller... Ivy! Den klarer jeg. Inspektion gennemført. Kraftig industriel ukrudtspray. Bismol, hvad skal du forestille at være? En bladlus. Langsom, men sikkert vil den plante blive min. Okay, superhelte. På tre. En. To. Stop. I må ikke skyde. Han er ikke ond. Han er bare vokset ud sådan. Her, der har vi det, Katana. Fedt. Er det stadigvæk dig? Åh, Frankie.